så vil det her være suverænt. Ellers er det at køre i. Ej, der er også godt nok seler og det hele i den anden. Det er jo godt, at det var den, man skulle have taget med traction control og det hele. Men ja, det er sgu. De er vilde. Ja. De giver dem bare gas. De ligger og leger med hinanden jo. Jeg er sikker for, de har også kørt den her bane mange gange. Prøv med hjelm. Den lyder også godt. Hernede der siger de, jeg vil gerne have egentlig bare vil, om den er 4-hjulstrukket, så har den rigtig mange heste. Det er rigtig godt at køre rundt på Nürburgring med den. Den der er også ordentlig. Williams, hvad nu? Clio. Den er hurtig. Kommer det er over det efter sammen. Hvor er den der ekstra millionfarve? Den lyder da meget bedre end Lambo. Det er vildt noget. På størrelse med dybel. Den er selvfølgelig den der. Big power står på den. Det var Gallardo. Ja, det er sådan en, jeg lader. Den er fed. Så kan hvad der kommer der. Og se hvad der kommer. Nogle folk, de vil bare... Du kan se nogle bagdæk. Ja. Prøv at gå ind og se, hvad det er for en information.